Hi, I'm Jens Grun. I'm from Denmark. I'm going to do the semi-final in the age group 65-69, and I'm going to do the 26 free workout. And this is head judge. Head judge, Allan Hansen. Floor judge, Gert Eikesfeldt. And the coach. And the password is back to California. Perfect. This is the rower. This is the sit-down på, tænker du? And there's a safety distance from the barbell to the pull-up bar, which is more than 1.5 meters. You can see it's more than 2.5 meters. So it's plenty of room. And the barbell is a 20 kilo barbell, so you can see. Skal jeg ikke bare sætte noget? Nu skal du lige. Ja, tak. Så skal du vel også lige tage den her. Så bærer den tilbage i virkeligheden, ikke? Så man kan se, at den er på 0, og så bare går tilbage. Altså, det kan være lidt hurtigt. Får det gået til den der? Nej, det er så noget. Kan vi se for det? Ja, hvad hvis du går dernede? Det kan man godt, ikke? Hvis du går ned til Bullerbar. Ja, det er fint. Det kan man godt. Hvis bare du bliver ved den der, ikke går mere den der vej. Det er perfekt. Yes, perfekt. Yes. Du er klar. Hvis vi gør en ass til. Du er klar. Let's go, Jens. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Nu er der. Giv den hellere en centimeter mere. For når vi skal filme det om lidt og dokumentere, så er det ærgerligt for mange af 5 millimeter. Så. Det er ikke nok at få ja, men det er også lidt svært, men du har bare overfilmer. Ja, det var bare med. Ja, det var så Ja, men det er bare det, vi skriver i beskrivelsen. Det er derfor, jeg siger, at når du filmer den fra 1000, så skal du filme, når den er god og tilbage. Så er der en, der gør, så gør den også. Ja, det kan noget.
Så det er helt af, bare man kan se, der står 1000 også. Ja. Her skal også bare blive framen her. Jens, kom op. Du nulstiller lige selv. Okay. Og hurtigt, ikke? Yes. Yes, hurtigt. Gør.
Prøv lige med for langt. Så er det. Ja. Okay. 23, 24, 25, 26, 28, Det er det, der er det vigtigste. 29, Altså, det tænker jeg ikke. Okay, tak. Og det er op med det samme, Jens. Hey.
Skynder for albuerne igen. 6, Ja, tak. 7, 8, 9, Stærk, Jens. Kom så. Det er nu, det skal gå. Du ved? 11, 12, 13, Stærk, Jens. 14, 15, 16, 17, Kom, Jens. 18, 19, 20, 21, Stærk, Jens. Kom så. 22, 23, 24, 25, Rigtig, Jens. Nu skal du vi kører. Yes, 10, kom nu. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
Det bliver fedt. Vil jeg lige svare i det? Kan du lige lægge dig over med skulderen der, så det er sådan? Lige rundt rundt. Det er så svedigt, at jeg kan ikke sammen med at over det. Bare rundt lidt til fodgang. Du får lov til selv at trykke og slukke. Hvor meget siger du? Fedt, det var hurtigere end derhjemme. Jeg har ikke slukket den. Du gør det. Du har 25 minutter til at lave det. Det var hurtigere end derhjemme. Det var godt. Ja, det der nede. Jeg kunne ikke køre 15-15 i dag. Jeg kunne ikke køre 15-15 i dag. Det er godt, jeg fungerer bedre på det. Lidt ked af det, når det 10. Det ved jeg godt, jeg kunne godt høre det, men jeg kunne bare ikke. Jeg vidste også bare, at jeg skulle høre på det resten af ugen for det. Det er også lidt altså, jeg forstår ikke, du brød det andet sæt af trosters der. Det har jeg ikke gjort, Jens, det vil jeg sige. Det tænker jeg også, at jeg skulle ikke have kørt. Og forstår jeg simpelthen ikke, du får lov til den coach. Det gør jeg ikke. Jeg får lov til den to. Det er stærkt. Men det finder godt, du er bedre. Det skulle da være dårligt. Altså, er det tid? Hvor er vi hen mod? Nej, jeg er altid. Hvad? Det er 19. Det er langsomt på her. Ja, det var langsomt. Ja, jeg var langsomt på bordet. Det var meget mere. Jeg kunne også godt mærke, at det udtrættede mig meget mere på første. Lavner med på hvor du ikke får lov til Jeg lavede mig aldrig. Jeg lavede ikke 2 gange. Det var rigeligt. Jeg kunne godt mærke det i min arme. Altså. Det er første til 2. Jo. Og faktisk 3 i sidste uge. Okay, det var en fejl. Det var ikke meningen. Nej. Men jeg kender det godt med det der første. De hedder ikke. De tager bare røven point. Ja, det gør hver gang. Ja, det skal godt, du sagde det. Fordi jeg skal bare derned. Ja. Det skal man. Altså, der er ikke noget at gøre. Og hvis ikke du gør det, så går det. Altså, det er bedre, at du gør det. Hvis noget, man bliver brugt på, det er lige præcis det, hvis den ikke kommer ned, hvor man skal ned. Skal jeg skrive et eller andet? Tak fordi du kommer og dømmer det. Det er restitutionsdagen. Har du fået en... Jeg tænker også på, at jeg skal gå over to. De første store. Fuldstændig for næste spiser. Jeg var ikke over to. Gert, så er du altså på igen. Du er meget vildt i fokus i dag. Du skal Jeg var fristet til at bare lave det, fordi så tror jeg, at så
Og de elsker at have et billede med, altså helt anderledes færdigt nu. Det var så det er også noget med, hvad er dagsformen? Det er også 5 minutter siden her, og du har lige kørt en workout for at fade til. Ja, hvor Det tager bare, så det tager ja, jeg sidder sygt nu. Altså, ja, det gør jeg selv, jeg selv bruger det. Jeg synes, det er bare. Ja, bestemt. Det er også godt, du skulle anordne. Jeg ved ikke, hvor du ikke skulle til. Jeg tænker, det er bedre. Ja, præcis. Ja, det er fordi, jeg siger, hvis jeg er 5, det går bare ikke så fint. Det går bare ikke. Der kommer en pige stykke, så jeg aner ikke, hvad der sker med det sidste. Hvad tid skal du tage her? Jamen det kunne da også bare være hyggeligt. Jeg skal lige prøve at se. Jeg tror mere, det er... Stop recording. Ja, den er sgu da stoppet. Den er gemt, ikke?